Paradise Byskole 2017 Winter Edition. Godmorgen! Godmorgen. Det er sidste fag i vores æske i dag. Jeg er så sindssygt. Ja, jeg glæder mig så meget. Tell Michelle, synes du ikke selv, at du burde tage en make-up-kunst? Helt ærligt, Samantha. Jeg kan bare se, at det er dig, der har spurgt om det der spørgsmål. Du kan bare overhovedet ikke finde ud af at lægge make-up selv, så hvorfor spørger du om sådan noget? Helt ærligt. God. Seriøst. Det var ikke mig. Samantha. Jeg bliver faktisk rigtig ked af det. Fordi jeg kan godt mærke, at Michelle har noget imod mig. Tell Chanel, få styr på din stemme, dit horn. Horn. Hvem kan kalde mig et horn? Seriøst. Tell Michelle, er du fake you? Okay, bare fordi jeg ikke taler just, når jeg er fuld, så betyder det ikke, at jeg er fake. Seriøst, Anders, jeg ved det, der er også noget. Jeg forstår heller ikke det der med falsk jyde, fordi altså, I kan jo høre på mig, at jeg er jyde, ikke op? Så hvorfor skulle jeg være falsk? Jeg forstår det ikke. Tell Chanel, har du lagt mærke til, at der er skovsnegle på dit ansigt? Tal lige om det, det er min naturlige brød. Jeg har ikke gjort noget ved dem i dag. I er simpelthen bare for langt ude. Specielt dig, Samantha. Hvordan kan du overhovedet gøre det? Jeg har gjort det! Mit øjenbryn. Bitch. De naturlige. Stop. Til Anders, hvem er den lækreste pige? Altså, det er jo ikke en hemmelighed, at jeg synes, Samantha er den lækreste pige. Altså, jeg valgte Samantha, fordi der er jo ikke nogen grund til at lyve. Jeg kan bare bedre lide Samantha, og hun er altså også bare finere. Jeg forstår bare ikke, hvordan hun gør det imod mig. Jeg var så sød mod ham. Jeg blev så glad, da Anders valgte mig. Jeg hader bare Samantha så meget. Hun skal altid spille så sød, men hun er bare så fake, og jeg forstår bare ikke, hvordan folk kan lide hende. Hvordan kan Anders vælge hende frem for Chanel? Chanel er så sej og så smuk, og jeg forstår det bare ikke, fordi... Seriøst, Samantha, gå hjem. Vi kan ikke lide dig. Vi vil ikke have dig her i Paradise Byskole. Okay? Skrid. Der er drinks i baren! Hønsehuset bliver elimineret og ryger ud. Hej og velkommen til deltagernes 14. udfordring. Reglerne er sådan, at den, der bliver længst inde i hønsehusene, ryger videre i Paradise Byskole Winter Edition 2017. Taberen, som går først ud af hønsehuset, bliver elimineret og ryger ud. Der er de her med de her høns her. De har fugleinfluenza, og de er ekstremt aggressive i dag. Så det skal nok blive spændende. Ej, hvor er det været. Jeg kan ikke det her. Prøv at se, hvor stor den er. Det kommer til. Jeg har holdt en spil. Det var så fedt. Min gud, de skov! Jeg kan ikke! Jeg kan ikke! Okay.
at jeg rød ud af Paradise, det er selvfølgelig fucking ærgerligt. Okay. Men de høns der, jeg synes bare, jeg blev bange, så det var mit valg, og jeg kan ikke være med. Jeg er bare så glad for, at jeg er i finalen. Det er helt ubeskriveligt. Jeg kan ikke få det ind i min hjerne. Det kan ikke komme ind. Det... Wow. Jeg er så ked af, at der er røg ud. De er fucking høns, jeg gider ikke være med mere. Jeg er så glad for, at Samantha kunne komme i finalen, når jeg ikke selv kunne. Jeg er bare så klar. Ja, slet. Se det her. Ulækkert, må jeg gerne være med til at snakke. Jeg beklager mig også meddele, at Michelle fra Paradise Byskole, hun er blevet til at droppe ud på grund af sin dyreallergi, da finalen handler noget med dyr. Så vi ønsker tillykke til Michelle for noget så langt. Velkommen til Paradise Byskole Winter Edition 2017. Nu er vi i finalen, og vinderen er den person, som hurtigst får denne hund lokket sig hen til sig. Jeg elsker hunden. Jeg har 3 slags derhjemme. Jeg har den britiske bulldog, og så har jeg også den tasmanske, og så har jeg også sådan en rød en, men jeg ved ikke, hvilken race det er. Jeg købte den bare, okay? Altså, jeg er faktisk ikke et særligt stort dyreven, så jeg ved ikke helt, hvordan det kommer til at gå, men jeg skal nok vinde, fordi det er dyser mod Samantha. Jeg var så allergisk over for hunden, så jeg kan ikke være med. Men jeg håber bare på, at Chanel vinder, fordi... Ja. Jeg ved godt, at Michelle er min ven, men jeg er faktisk lidt glad for, at hun ikke er med i finalen, fordi hun simpelthen bare var en alt for stor konkurrent. Hun er bare sådan en rigtig dyremenneske, sådan, hun ligner lidt dyr jo, det er jo sådan, det er måske derfor. Så er jeg glad for, at jeg skal disse mod Chanel. Altså, hun er så dårlig til det her spil. Jeg vinder 100%. Altså. Jeg vandt, og jeg ved slet ikke, hvad jeg skal gøre mig selv. Det er helt vildt, og jeg vil bare rejse med min søster og med min mor, og måske med Michelle, fordi hun ligner jo lidt et dyr. Det er lidt synd for hende, at hun ikke kunne komme i finalen, fordi hun er så gode venner med dyr. Hun ikke kunne tåle hende. Så. Jeg er bare så glad for, at Chanel vandt. Det er så sindssygt, fordi altså, Samantha er bare sådan en bitch, og det er bare så godt. Altså, jeg er så ked af det over, at Samantha ikke vandt, fordi altså, Chanel, hun fortjener det ikke, og det var rent til.